Her skal vi se et eksempel på andengradsligning. Andengradsligning, hvor C er lig med 0. Så har vi altså en ligning, der hedder ax i anden plus bx er lig med 0. Og det kunne være et eksempel, som siger sådan her. 2x i anden plus 3x. Ja. Der kan man bruge den såkaldte nulregel. Nulreglen her. Og det er den, der siger, at hvis vi har to tal, a gange b, som skal være lig med 0, så kan det kun lade sig gøre, hvis enten a er lig med 0, eller b er lig med 0. Man kan ikke gange to tal med hinanden og få 0, uden en af dem er 0 i forvejen. Mindst en af dem. Det kan godt være, at de begge to er 0. En af dem skal være 0. Og måden man gør det på, det er, at man starter den her ligning her, så sætter man x uden for en parentes. Det kan man gøre i det første led her, så bliver der 2x tilbage. Og i det andet led her, så bliver det 3 tilbage. Så får vi altså x ganget med 2x plus 3 skal være lig med 0. Og så har vi lige præcis nulreglen her. Fordi det første tal, det er jo x, og det andet tal, det er 2x plus 3. Så det kan altså kun lade sig gøre, hvis enten x er lig med 0, eller 2x plus 3 er lig med 0. Og så har vi to løsninger. Den første løsning, den har vi jo allerede. Det er x lig med 0. Og den anden løsning, det er, at x er lig med minus 3 divideret med 2. Minus 3 halve. Det var et eksempel på at løse en andengradsligning ved hjælp af nulreglen.